Har jeg i dag været spillet Minecraft på min verden. Og jeg har godt nok ikke prøvet det så meget før. Nej. House. What the fuck? Jeg har nu slettet min verden. Super. Det er lige meget, jeg går bare ind i bandet så. Den har jeg jo set før. Fail. Fuck er der her? Nå, en landsby. Kaniner. Så skulle det den forkerte vej. Ja, det tror jeg. Det kan godt være, at videoen går ud, fordi der ikke er nok læringsplads. Det er noget møg. Jeg tror, det er den rigtige vej. Ja, det er det. Og som jeg viste jer før, i alle de her kister foran alt det her, der er der alt sådan noget. Nej. Men! Hvordan? Hvad laver du? Hvad laver du inde på min bannerverden? Hvad? Min er slettet. Og du gætter slet ikke, hvem der har gjort det. Det har den morder baby i mig. Simon, har du lagt mærke til den landsby herovre et sted? Der. Du må ikke gå derhen. Jeg har lagt mærke til den. Jeg har været derovre. Du skal kunne finde tilbage. Okay. Ej, hvor er du ond. Men ja. Og den her, den kommer til at blive 24 timer lang, den her video. Siger du? Det er et helt døgn. Og det betyder en hel dag. Jeg skal grave mig ned. Jeg skal grave mig ned. Sim. Der ja. Heldig, jeg lige fløj der. Sim, sæt ned igen. Har du undret over, at jeg havde lavet et dødseshul lige der? Og for det første, det er et nye skraldespand. No! No! Hvad sker der? No! Gør det ikke! Gør det. Gør det ikke. Lad os se, hvad Oliver drømmer. Eller tænker. Fuck, det hjælper ikke at gå ind i hans ører. Hvad så med hans næse? Hvad laver du? Jeg prøver at få kameraet ind i din næse. Glem det. Oh my god. What is this? Simon, ved du, hvad jeg kan lave? Har du en idé til, hvad jeg kan lave? Du kan lave... Jeg blokerer det her. Jeg markerer det. Du kan kun lave det oven på ting i det græskar. Lol. Det vidste jeg fandme godt. Det vidste jeg faktisk godt.
Og ved du, hvad man ikke kan lave? Ja, man kan ikke lave stone block. Nej, du kan ikke lave en oliebåd. Ja. Jo. Eller, nej, det kan man lige Simon, præcis. ved du hvad? Jeg bryder ind i Facebook. Nej, du ved godt, der er en vagt derinde. Der er en vagt inde i Facebook. Hvem er det? Du kan gå ind og kigge, men du skal sætte det igen. Ja. Så skal jeg lige have det der hvide noget. Hvide. Eller mørkeblå. Oh my god. Nej, for jeg... Oh my goodness, it's a beautiful man. Oh my goodness. What? I don't can see anymore. What is? Er det det her, du har brugt? Det her? Eller er det mere blåt? Det er mørkeblå. Der. Og undskyld, hvis skærmen vipper lidt. Det bliver sindssygt. Er der en vagt derinde? Ja, der er en vagt derinde. Så vil jeg helst ikke lege mere. Hvad sådan? Hvis du slår ham, så giver han dig en flyvetur. Gør han? Kun hvis du er i survival. Altså, kun hvis du er i survival. Fint. Så skal jeg lige gøre en ting. Så skal jeg lige... Og det var en kæmpe idiot. Det er han virkelig. Han er den største idiot i hele verden. Han er den største idiot i hele universet. Er I med på? Simon, er det ikke 0 eller 1, når man trykker en game? Et eller andet. Game mode. Simon? Ja? Hvad laver du? Ikke noget. Jo. Du laver vist noget. Fail. Prøv at komme ind i din drøm, eller hvad man vil. Fail! Kom nu ind i hans tanker. Kan ikke komme ind i mine tanker. Thomas. Tanker er jo... Nå ja, jeg glemte at skulle også til TP. Nej. Fuck, jeg er lidt dum i dag. Hvad er der? Ja, jeg glemte en ting. Okay. Og imens skal vi lige se en kort pause med en zombie, der river i en minecart ud af Lego. Ja, det kan Ja, jeg. det gælder bare om lige at finde minecarten. Hvor er den? Hvor er minecarten? Hvorfor? Der er den. Game mode has been motherfucker. Nej. Det betyder, at du har lige gjort det i kreativ. Sådan. Er I klar til, at vi får en flyvetur? Ja, det er kun nogle gange. Kom, hvis du står tæt på ham. Okay, så skal vi hen og have en flyvetur. Nej, måske det blev... Jeg vil have en Måske flyvetur. kan man ikke længere det... Måske det bliver en opgradering, så man ikke længere kan det. Hvad får man ud af ham, hvis man nakker ham? Du kan få en rose og et stykke jern. Måske en rose, men du får vel et stykke jern. Men du kan ikke dræbe ham med dine bare hænder. Det er kun med et diamondsværd. Okay, nu skal man se en zombie, der røver ned af en minecart. Derfor kan man ikke dræbe ham med bare hænder. Det er irriterende så. Jamen, han er lavet ud af jern. Ja, og man kan da smadre jern med hænder. Nej, men du får det jo ikke. Men han er lavet ud af jernblokke. Jeg er jernblokke. Prøv at se her. Og Nu nakker vi en chicken. folkens, vi ses i næste episode af Fjollerier i Minecraft.